mennesker blev henrettet i 2009, og indtil videre er 115 blevet dræbt i 2010. Der skal være ret til religionsfrihed i Iran og til at ytre sig frit og kunne forsamle sig. En af de løsladte fra fængslerne, den iransk-kanadiske journalist Masih Bahadi, skrev om præsidentvalget for det amerikanske tidsskrift Newsweek og blev straffet med 4 måneders fængsel. Han bakker op om Amnestys kampagne for de glemte fanger med ordene: "Det er afgørende, at vi kæmper for de uretfærdigt fængslede og af deres stemme. En fanges værste mareridt er tanken om at være glemt. Men vidstheden om, at din skæbne er kendt af mennesker over hele verden, giver dig en stærk følelse af håb," siger Masih Bahadi. Derfor vil jeg gerne slutte af med at understrege, at de mange menneskers lidelser i Iran ikke må blive glemt. Lad os stå sammen og mindes Nedas kamp for frihed og retfærdighed, og tro på, at vi sammen kan stoppe de mange menneskerettighedskrænkelser i Iran. Og lad os ære Neda og mange af jer andre iranere, der har mistet nogle nære, eller der har mistet deres liv eller frihed, og fastholde håbet om, at fremtidens Iran byder på frihed og retfærdighed. Tak for jeres opmærksomhed.